Hvad så allesammen, velkommen til Kravsis FIFA, og velkommen til episode 3 af min serie med Opinji, som altså hedder Draft Duellen. Og i sidste episode fik vi over 350 likes, hvilket var fuldstændig vanvittigt. Til alle jer, der støtter serien, følger med i serien og ser det osv. Tusind mange gange tak til jer i hvert fald. Hvis I nyder serien, så glem selvfølgelig ikke at smide like på den her video også. Vi kan altså se vores hold her efter sidste gang, hvor vi fik faktisk en hel masse spiller på grund af den der sølvspillerpakke, vi fik. Vi kan vel se. Jeg har lavet sådan flere trupper, hvor jeg sætter spillerne ind på løbet. Det her er den første trup i hvert fald med alle mine, kan man sige, bedste spillere. Det er alle mine guldspillere, det her i hvert fald. Og det ser rimelig skralt ud. Vi må håbe på, at vi snart får noget bedre i hvert fald. Jeg har også et andet hold herinde. Der har jeg sat de der sølvspillere ind, som jeg pakkede i sidste episode også. Lidt af hvert her. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at bruge noget af dem, men det kunne være, at der var en enkelt, der kunne passe ind, hvis man skulle have noget ekstra kemi eller sådan noget. Men ja, udover det, så tænker jeg egentlig ikke, at vi skal så meget andet end komme direkte i gang. Så først og fremmest skal vi altså endnu en gang trække den draft challenge, som vi skal lave. I sidste episode, der lavede vi terning at foot draften. Og det vil sige, at vi har lavest rated, vi har ældste draft, og så har vi bind for øjnene foot draft. De tre challenges kan vi altså lave. Der er tre kugler her, I smider den ned i hatten her, ryster den lige en gang, og vi trækker en fuldstændig tilfældig challenge. Lad os se, hvad det bliver. Og vi får det ældste draft, som I overhovedet ikke kan se, der står her, fordi at min håndskrift er så fucking grim med det. Yes, wow. Det er faktisk utroligt. Wow. Egentlig, fordi vi forklarede i starten, da vi lavede introen til serien, hvordan at reglerne ville komme til at fungere, og vi skulle, altså at vi skulle hver, både mig og Opinji skulle trække en tilfældig foot draft challenge hver, og alligevel så formår vi begge to at trække terningedraft i første episode, og vi begge to formår at trække ældste draft i anden episode. Hold da kæft, nå, okay, det er slet ikke planen eller som helst, det var meget random, men fair nok. Lad os bare komme i gang med det samme. Og vi går så ind på draften her. Vi har faktisk en gratis draftbillet, som jeg jo fik for at lave min, for at lave de der squad building challenges her den anden dag. Hvis I ikke har set den video, kan I selvfølgelig gerne tjekke den ud. Yes, vi kan se her. Vi skal altså vælge formationen her. Det må vi selvfølgelig selv vælge, og det ser ikke særlig fantastisk ud. Jeg tror, vi går med en, jeg tror, det bliver en 5-2-2-1, så faktisk ud til at være den bedste her. Den tager vi. Og vi skal altså have fat på vores kaptajn her. Nogle rimelig gode valg her. Vi skal altså finde den ældste. Så vi starter med at kigge. Han er fra 88 Øse. Chiellini 84. Det må være indtil videre den ældste. 88 her. 88. 88. Wow, okay. 4 ud af 5 spillere fra 88. Chiellini er altså den dyreste her. Eller den ældste her. Ikke den værste spiller for, så ham tager vi altså ind med det samme. Lad os da bare snuppe noget, der lidt sjovere med det samme. Vi tager en angriber herop. Og vi får nogle okay valg. Jeg tror, det er Torres, der er den ældste her, faktisk. 85, 86, 84, 87 og 93. Ja, det er Fernando Torres, der er den ældste her. Så ham tager vi altså. Gå ud på venstre ving. Kom så med noget godt, yay. Cristiano Ronaldo. Okay. Please fortæl mig, at det ikke er Nani, der er den ældste her. Please. Ronaldo 85. Neymar 92. Mertens 87. Nani 86, og Sanchez 88. Det vil sige, at Ronaldo er den ældste ud af dem her, som vi kan se her. Ja tak, og vi må altså tage Ronaldo. Hvor er det vigtigt, og han passer perfekt ind med Torres også på det her La Liga-hold, vi er ved at bygge her. Hvor er det fantastisk. Stopper en venstre ving med det samme. Kan vi, eller en højre ving af det her, kan vi fortsætte stige, men Gareth Bale inform, men han er ikke, han er ikke den ældste her. Dammit. 87, 89, 93, 84, 89. Damn, det er Robben, der er den ældste her. Fuck. Hvis vi kunne have fået Inform Bale op på højre vinge. Wow, et hold. Men Robben er bestemt ikke nogle dårlige spillere. Ham tager vi. Og vi går så ned på en højre bak her i stedet. For vi kan se vores fem valg her. Jeg tror ikke, det er Bellerin, der er den, eller det er ikke Bellerin, der er den ældste her i hvert fald. Det må være Smolinkov, Juan Fran eller Valencia. Lad os tage et kig på det. Vi har 95, 88, 85 Juan Fran, 85 Valencia og 92 Carvajal. Så skal vi så kigge på, hvornår på året er de født, Juan Fran og Valencia. Og det er faktisk Juan Fran, der er født tidligst på året, hvilket vil sige, at han er den ældste. Og det er super, super vigtigt, fordi han passer også perfekt ind på vores ligahold. Lad os lige få fuldført vores forsvar med det samme. Tag endnu en centerback her. Come on, noget godt. Det link Barzagli har til Chiellini. Spørgsmålet er, om han er den ældste her. Vi starter her, 89,
84, 81, 85 og 85. Det vil sige, at Barzagli er faktisk den ældste af dem her. Vi tager ham. Perfekt link med Chiellini. Det kan måske blive til noget godt i hvert fald. Det er ikke dårligt i hvert fald. Og så fuldfører vi altså her startelveren. Og vi får nogle okay valg her faktisk. Lad os kigge på det. Gomez 93. Steven Gerrard 80. Han er også den ældste her. Pareto 89, 91 og 90. Steven Gerrard er klart den ældste af dem her. Og han passer overhovedet ikke ind på holdet. Det er ikke særlig godt. Okay, vi har heldigvis en hel bænk endnu, vi skal have lavet, så det kan nå at fixes. Men det ser ikke alt for godt ud indtil videre. Lad os prøve at gå ud på reserverne i stedet for her, hvor vi kan få lidt af hvert. Come on, yay. Stik os noget godt. Der er en lille cheeky pie. Okay, men jeg tror desværre ikke, at han er den ældste her. 89, 90, 87 pie, 86 milliliter. For fuck's sake. Snupper endnu en spiller ud på reserverne. Og vi får 87, 95. Indtil videre, Mertens er den ældste. Ja, det kunne sådan set være lidt lige meget, hvem vi fik her, for det var ikke rigtig nogen af dem, der passede ind. Men okay, vi tager Mertens. Lad os prøve at gå tilbage på bænken her, så vi kan få nogle andre forsvarsspillere. Come on. Please, et eller andet godt. Damn, det ser ikke særlig godt ud det her. Marcos, 89. 95, 88, 92, 84. Rodriguez er klart den ældste. Og så klart den dårligste af alle dem her. Fuck's sake. Please, et eller andet, der kan redde draften nu. Kunne være meget lækkert. 94, 90, 89, 90, 88. Oh my god. Så sidder jeg bare og kigger på Daniel Vaz og tænker, ja tak, vil passe perfekt ind på den midtbane der. Men nej, vi skal have Bruno Sastre i stedet for. Okay, og så har vi altså hermed sidste spiller. Come on, bare et eller andet. Nope, intet overhovedet. Måske 88. 88, indtil videre. Costa er den yngste. Ja. Ja. Ja, okay. Costa er den yngste, er vi enige om det? Eneste fra 88 sammen med Erkin, og han er født tidligere på året. Kan det redde noget? Wow, det ser godt nok ikke. Det ser godt nok ikke særlig fornuftigt ud. Jeg tror nu Lito vil være bedre at smide ind i stedet for Robben. Problemet er bare, at jeg vil gerne have Robben inden. Men det jeg tror vi gør, så smider vi Robben på bænken og skifter ham ind i kampen selvfølgelig. Det må være fint nok i hvert fald. Well, det må være det her vi går med. Det er rigtig, rigtig skidt, men jeg håber, at vi har lidt, der kan carry. Vi kommer til at skifte Robben, men som sagt, måske kunne vi også tage en anden angriber ind i stedet for Torres. Vi kunne fx sætte Mertens eller Sau ind. Det ville ikke være så dumt heller, men udover det, er der ikke så forfærdeligt meget andet, vi kan gøre ved det hold her. Vi må tage det, som det er. Rigtig, rigtig, rigtig skuffende desværre. Men sådan er det. Well, lad os bare forvalte en træner her. Vi tager bare med... Jeg ved ikke, skulle vi tage den ældste træner? Jeg tror ikke, man kan se, hvor gamle trænerne er. Det kan også være lige meget. Alt for at redde det her skrald draft. Som I kan se, får vi 160 topvurdering. Her Ronaldo, og lad os håbe på, at han kan carry os. I hvert fald. Det er sådan set vores eneste håb. Så ja, lad os bare komme direkte i gang med kampen. For fuck's sake, kan vi ikke, please? Kan vi ikke på et eller andet tidspunkt? Det kunne være meget sjovt, meget rart på bare et eller andet tidspunkt, bare møde et hold, der var på niveau med vores, men i stedet for, nej, Griezmann, Ronaldo, inform Luis, inform Felipe Luis, og jeg skal give, holy shit. Nå, ja, men det bliver da rigtig sjovt, det her. Så kører vi. Ronaldo, det er faktisk utrolig godt lavet. Trækker ind i banen, Ronaldo, kommer udenom spilleren endnu en gang, ligger den ind over, får den igen, Ronaldo, skyder på mål. Kom igen. Shit, det er godt lavet, Robben. Hold kæft, det er godt lavet. Fernando Torres finder Cristiano Ronaldo. Så skal der bare løbes, Ronaldo. Sætter Juan Fran fuldstændig af. Hvem har vi indover? Vi har Robben igen. Damn. Vi har bolden her. Kan vi lige nå en sidste chance, inden der bliver flyttet til halvleg. Godt, finder Ronaldo. Prøver at vinde med bolden. Lykkes ikke rigtigt. Når min modstander nu at køre kontra, så gør han. Nu at score, inden bliver flyttet til halvleg. Damn, det er godt spillet. Griezmann er sted. Godt dribblet. Rigtig godt lavet. Damn, det er godt spillet. Det er godt spillet. Og han brænder på den der. Wow. Damn, det var ellers vanvittigt godt spillet af ham. Det var så også hans
eneste rigtige afslutning i den kamp her. Jeg havde også lige en enkelt afslutning, men der har godt nok ikke været noget i den her kamp. Hold da kæft. Jeg kan i hvert fald personligt mærke, at holdet ikke har særlig meget kemi, fordi problemet ved det er, at spillerne tager bræk de løb, som de plejer. Der er ikke rigtig den samme forståelse, altså positionering og så videre. Holdet spiller forfærdeligt, når det er så lav kemi. Det jeg tror, vi hurtigt gør, det er, sætter Ronaldo op i angrebet og skifter Mertens ind på venstre ving, fordi Torres har været forfærdelig for os indtil videre. Det er godt lavet, Mertens. Ja, lige blevet skiftet ind, Mertens. Første chance. Damn. Sådan der, godt lavet. Gerard finder Mertens. Så er der stadig igen Mertens. Den havde jeg ikke lige set komme. Mertens ind over. Finder. No way, du lige brændte den der, Ronaldo. What? Rigtigt. Og så lige frem til Ronaldo endnu en gang. Come on, Ronaldo. Så er det nu. Skyder på mål. Ronaldo, come on. Har den igen. Og vi brænder igen. No way. Det er lækkert. Lækkert spillet, Ronaldo. Så er der fandme fart på. Står over for David Luiz. Dribler ind i banen. Kommer udenom. Hvor er det lækkert lavet, Ronaldo. Come on. Ja, sidste minut. 90. minut. No way. Come on. Så er det sidste chance nu. Cristiano Ronaldo er afsted. Står over for David Luiz. Ronaldo. David Luiz følger så godt med. Hvor er det sindssygt. Og så bliver der fløjtet af til fuld tid. Damn. Jeg synes, vi fortjente den her kamp her. Han havde intet min modstander overhovedet. Og jeg havde lige nogle få chancer, som jeg bare overhovedet ikke formåede at score på. Rigtig, rigtig ærgerligt, at vi har den midtbane med Kohei dog. Og Gerard, fordi det hænger bare stadig ikke sammen. Men det er fair nok. Vi skal ud og spille en halv time mere. Lad os se, om vi ikke godt kan slå ham her. Nej. Er det en joke? Han kommer vel ikke lige igennem der, vel? Come on. Asensio står over for Casillas, og han gør det til 1-0. Oh my god. Så scorer han på det der. Hans første chance i kampen, udover den han havde i slutningen af første halvleg. Det er da hans eneste store chance, han har haft. Og så scorer han. Er det en fucking joke? Come on, Costa. Lige givet bolden op. No way. Så fucking mange chancer. Vi brænder alle sammen. Hvordan kan det lade sig gøre? Han spiller en godt runde nu. Han spiller en rigtig godt runde med min udstander. Det er godt spillet. Så lukker han kampen. Damn, det må jeg så give ham. Det der var faktisk et godt mål. Og hvorfor han ikke... Det er faktisk mærkeligt, fordi han har spillet af helvede til hele kampen. Men det der... Det var vanvittigt spillet. Okay, fair nok. Det må jeg så give ham. Godt mål. Og det ser ud til, at vi er ude af turneringen. En lille. Kan vi få et lille håb med? Ronaldo er afsted. Fuck's sake, man. Really? Vi går ud i første runde. Det skal så siges. Jeg forventede intet med det her hold. Det er nok faktisk det værste draft, vi har lavet indtil videre. Så det er ikke fordi, jeg forventede, at vi bare smadrede alt med det, men... Come on. Jeg havde flere chancer, hvor jeg bare traf de forkerte beslutninger gang på gang på gang. Scoren 2 mål i ekstra tid, han vinder. Fanak. Der er ikke en skid, vi kan gøre ved det. Men sådan er det. Fair play til ham. Om det er den rigtige, der går videre, synes jeg dog ikke, men når man spiller så skrald, som jeg faktisk gjorde, så er der altså bare ikke mere, man kan gøre ved det. Jeg spillede helvede til, det må jeg så også bare indrømme. Well, lad os få åbnet pakkerne her. Kom så, yay. En lille rare spiller? Nej, selvfølgelig ikke, fordi det er jo draft pakker, så vi ved godt, vi ikke får nogen sjældne spillere. Base, Halfredsson, Pinto, og Jeren Wu-Jung. Jeps. Well, næste pakke. Rare spiller den her gang. Nix. For Joaquin. Yay, jeg elsker at åbne pakker. Det er så sjovt. Joaquin, Van der Horn og Buchanan. Fantastisk pakke. Sådan der. Tre vigtige spillere, vi kan sætte ind på holdet her. Fuldstændig perfekt. Sætter man på holdet med det samme. Jeg elsker
elsker de packs her. Well, en pakke tilbage, og det fede ved det her, det er, at vi er garanteret en rare spiller. Yay! Jeg kan egentlig godt lide, at det her, det er en premium sølvspillerpakke. Det vil sige, at vi får faktisk tre rare. Fordi i sidste episode, for at ryge ud i anden runde, fik vi, jeg tror det var en premium guldpakke. Og en normal sølvspillerpakke, og sådan en guldpakke. Altså en 5K-pakke, 7,5K-pakke, og sådan en sølvspillerpakke. Her får vi to 5K-pakker og en premium sølvspillerpakke. Det er næsten faktisk bedre. Et eller andet sted, men okay, fair nok. Vi er garanteret. What? What the fuck? No, what? Det skete lige. What? Det skete lige. Okay, what the hell? No? Fantastisk. Hvad? Det skete lige. Og vi får... Okay, hvad? Men okay, det her er jo weird. Er vi ikke enige om, at der står tre sjældne. Tæller en inform ikke for en rare spiller? Eller har vi bare fået... Ellers har vi fået fire sjældne spillere. Wow. Nå, jamen EA. Jeg tror aldrig, jeg skulle sige det her, men tak. Tak, EA. I gjorde mig faktisk et positivt overskud for en gang skyld. What the hell? Det var godt nok unexpected. Han er mega skrald, og jeg kommer også sandsynligt ikke til at bruge ham, men det er da pissefedt alligevel. Ja, altså... I'll take it. Det er noget at vise frem, ved du hvad? Jeg synes sgu, det er fedt. I'll take it. Og ellers får vi, ja, Tobio, Fofana, Rodriguez og lidt af hvert. Ikke noget specielt. Ja, nå, fint. Jamen, vi gemmer da bare tingene i klubben så. Well, skide fedt. Vi har tilføjet de fire sjældne spillere, resten af de der non-rare spillere. Jeg har bare sendt dem alle sammen til klubben, så går jeg lige og tilføjer dem bagefter. En efter en. Det er bare så ikke, de skal sidde og spille tid på det nu. Det var de spillere, vi havde der. Så har vi lidt spillere herinde også. Lidt af hvert, der ligger nogle sølvspillere, lige et par guldspillere, vi har fået den her episode også. Og sidst men ikke mindst, har vi her vores, ja, jeg har lyst til at sige vores main hold, men det lyder rigtig sørgeligt, fordi hold kæft, hvor ser det lortet, men yay, anyways, således er vi altså done med episode 3 af Draftful, I guess. Det var en meget... meget uforventet, kan man sige det, en uforventet slutning. Den havde jeg sgu ikke lige set komme. Men anyways, så allers ikke andet at sige en tusind mange gange tak, fordi Adis har været alt sammen. Vi nåede desværre kun til første runde i den her draft her, hvilket faktisk var utrolig lort. Jeg er faktisk rigtig fucking skralds FIFA, når jeg tænker over det. Men anyways, vi fik den info, I guess. Det er der noget at vise frem med det. Ja, hvis I nyder serien her, hvis I nyder den her video, husk selvfølgelig altså gå ned og smid et like på den. Opinji har selvfølgelig uploadet sin episode 3 også, som der er link til nede i beskrivelsen. Hvis I ikke har set den endnu, så kan I gå ind og tjekke den ud selvfølgelig. Udover det, så er der altså ikke andet at sige en tusind mange gange tak, fordi alle som er alle sammen. Hvis I nyder videoen, som sagt, husk selvfølgelig altså at smide et like på den. Hvis I er nye på kanalen, så kan I selvfølgelig gå ned og klikke på subscribe-knappen. Og for sidste gang, tusind mange gange tak, fordi alle som er alle sammen. Og vi ses!